Hej, velkommen til den her video. I dag skal jeg åbne et helt nyt Pokémon-kort. Ja, så lad os prøve det her. Jeg er lige været fedt til fodbold. Jeg synes det. Ja. Skal I se her? Første. Så nu her. Så der. Der er ikke noget pulle. Det er næste video, når vi gør det.